Og træen ligger dem disse herlige væsner. De er intet andet end et fjernt minde fra mit fortid. En erindring, som står så tydeligt for mig nu, som det gjorde dengang for mange år siden. Ja, dette er mit memoir, som jeg er ved at skrive, og som jeg gerne vil læse for jer. En eksotisk flok bohemer, jeg mødte i Paris, fordi bohem kunne eksistere og er mulig i Paris. Gustave Colline, den store filosof. Marcello, den store maler. Rodolfo, den store digter. Alexandre Chouinard, den store musiker. Dette broderskab blandt venner, kendt med kælenavnet som de fire musketerer, var uadskilleligt. Deres eneste held var de unges dyd og håb, de uerfarnes mod, de fattiges rigdom. Disse bohemer er drømmere, et stadigt folkeslag, som holder fast i kunst som tro og ikke en profession. De lever ikke af kunsten, men for kunsten. Og sådan begynder deres historie. En kold, bitter juleaften.
meglio. Autori a me la sedia. Questi interessi fan morir di legna. Cresto! Atto secondo. Non far sussurro. Pensiero profondo. Giusto color. In quella azzurra qui sulla quella sfumo ardente scena d'amor. Scoppiato un foglio. Latino le sue vie addoppa di sé.
salsicelle tornine. Quando la lezzo di frigele imbalsama le vecchie strade, donne e ragazze cantano contente la vigilia di Natale. Ed eccomi una da studente. Lykken tilspiller journalt med 200 frank, så nu er bohemene pludselig rige. For at fejre har de besluttet at drikke deres bedste vin, og derefter bevæge sig ud i det pulserende latinerkvarter, for at se, hvad der gemmer sig til dem. Men lige ved de, at ude for deres uslånidslidte hjem, lusker den grimme og bistre udlejer Benoit rundt. Han venter på husleje. Marcello, hvis navn står på kontrakten, skylder for sidste kvartal. Med sit overlænde intellekt, sin frækhed og snille, var det lykkedes Marcello at låne penge Benoit til forrige kvartal. Den ikke alt for klygtige Benoit var glædeligt blevet hjemme ved kaminilden, havde det gevær for en skrappende og ondskabsfulde kone, som garanterede ham pryl, hvis ikke han bevægede sig ud i sneen. Hvor ikke at komme Tom henne hjem, lille mand, var ordene, som gav genlyd i hans indre ører. Con colava l'artilo per
un po'. Ma dico un'altalena, guarda il mondo, un disattondo, la luna piena. Ma magra proprio, magra. No, poi no. Le donne magre son grattacapi e spesso sottacapi. E son piene di toglie. Per esempio... Chi? Mia moglie! Oh! Silenzio! Via signore, via di qua! E buonasera a vostra signorina! Ho pagato il trimestre al quartiere latin ci attende muore si lo ci spende. Dividiamo. La ci son bel pace se da cielo, porti se ricca alla la decenza, or son radiati il pelo. Farò la conoscenza la prima volta d'un barbiconsole. Quei dati valli di colore raggiunto da soio. Andiamo! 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 Efter at være sluppet af med Benoit, uden at slippe en eneste frank, er der lagt i ovnen til en uforglemmelig aften. Rodolfo indser, at han nærmer sig fristen for den avisartikel, han skal have sendt til torreriet, og lover, at de andre kun skal vente 5 minutter på ham nedenunder. En ubelejlig strømafbrydelse hjælper ikke på hans smuldrende inspiration, og med øjnene stigende på det blanke papir, vækker den fyrstelige betaling på 20 frank, for artiklen pludselig langt væk. Men skæbnen smider snart vores romantiske digter en luns, for oven over dette ydmyge hjem bor Mimi, en sund, smuk, charmerende pige på 22, med et ungdommeligt og frisk smil. I dette desperate øjeblik gennemsøger hun sin lejlighed, for til sidst at indse, at hun har brugt sin sidste tændstik. Hvordan skal hun få tændt sit lys i mørket? Non sono in vena. Chi è là? Sposi. Una donna. Entri.
ora come faccio? Così. Che viso da malata. Si sente meglio? Sì. Qui c'è tanto freddo. Sega vicino al fuoco. Aspetti un po' di vino. Grazie. A lei. Poco, poco. Così. Grazie. Che bella bambina. Ora per me che accenda il lume tutto passato. Tanta fretta.
d'amore per sogni e per chimere e per castelli in aria. Anima mia, Maria, allora dal mio quartiere ruban tutti i gioielli due ladri, occhi belli. Entrare con voi pur ora ed i miei sogni usati e i miei sogni miei tosto si dileguar nel furto l'anima ancora. Poiché va preso
son solo, siamo in due. Andate da Mugris, e nel posto ci saremo sosto. Mugris, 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 siete alle stelle, andiamo a via. Mugris, Mugris, trovo la poesia. Mugris, Mugris, Mugris. Osclame fanciulla, ganske betaget af den smukke Mimi, bevæger sig ud for at finde sine venner. Det er juleaften, og Latinerkvarterets gader er med en særlig stemning. Siden i eftermiddags har der været propfuldt og larmende kunder hos pantelåneren, maskindiseren, boghandleren og i musikforretningen. Alle er i fast humør, og vores sultne kunstnere glæder sig til en festmåltid på den berygtede Café Momus. Mine damer og herrer, lad mig invitere jer ud til Latinerkvarteret. Venligst følg med mig.